Vi har om drikkevand. Så lækkert. Jeg skal ikke have mere vand. Det her, det er simpelthen ikke i orden. Mange børn nede i Afrika kunne fx have brugt det her. I mange steder i verden er situationen nemlig helt anderledes end i Danmark. Omkring 40% af verdens befolkning lever i dag uden noget rent drikkevand. De er derfor ekstra udsatte for sygdomme, fordi at der på grund af parasitter og bakterier, som er i de her floder og søer, som de drikker vand fra. Hej og velkommen til Aftenshowet. I dag har vi besøg af Torben, og Torben han er en af Danmarks førende vandeksperter. Og Torben, her i Danmark, der åbner vi jo sådan set bare for vandhanen, og så kommer der vand ud. Men hvor kommer det vand egentlig fra? I Danmark får vi det meste af vores drikkevand fra grundvandet. Grundvandet pumpes op fra grundvandsmagasinerne i undergrunden. Når grundvandet er pumpet op, ledes det gennem et vandværk, hvor det behandles og sendes videre ud til forbrugerne. Der findes ca. 2.600 almene vandværker og en række private enkeltforsyninger fordelt rundt omkring i hele landet. Alle de almene vandværker har flere forskellige boringer, som de kan pumpe vand fra. Hej. Må jeg spørge dig om noget? Ja da. Ved du egentlig, hvad råvand det er? Råvand, det er vand, der pumpes op på undergrunden. Ja. Hvordan lugter det, og hvordan smager det egentlig? Men det lugter forfærdeligt. Altså, det smager også utroligt. Hvordan ser det ud? Det er sådan lidt brun grumset, sådan lidt klammer. Hvordan kan det egentlig være? Indeholder det noget specielt? Jamen, det indeholder noget småt brænde og noget metan. Indeholder det andre mærkelige ting? Men jeg ved ikke, om det er mærkeligt, men det indeholder i hvert fald også meget kalk. Ja. Og det kan jo ødelægge rør og maskiner. Ja. Kan man sammenligne det sådan med noget? Altså, man kan jo sammenligne det med vandpyttevand. Man drikker jo ikke vandpyttevand. Og det er jo også klamt. Det er jo mega klamt. Ja. Klammervand. Råvand, det skal simpelthen renses, før man kan. Ja, fordi det er klammervand, kan jeg sige. Ja. Super, tak. På vandværket, der samles vandet i bassiner, hvor at man lader det oppumpede grundvand, altså det der klammervand, løbe ned over en trappe her, som I kan se. Og her bliver vandet iltet, og så fjerner man det der stålbrændte og sådan lidt. Og så løber vandet så igennem sådan et sandfilter, for at fjerne jern og sådan noget. Og gøre vandet gennemsigtigt og klart, så det er lækkert at drikke. Og så kommer det ellers bare ned i den her tank. Og så er det sådan set klar til drik, så kommer det bare ud til forbrugeren. Halløj derude. Jeg vil gerne lige fortælle, at når Danmark sådan skal lave sådan noget vand, altså de steder, hvor man laver vandværker og private boringer, deres vand, det bliver nødt til at blive tjekket, fordi det kan jo godt være, at de har nogle kemikalier, visse kemikalier, som kan dræbe os mennesker, når vi skal drikke det. Og det gider vi ikke af, så det bliver tjekket på laboratoriet. Nu vil vi lige vise et forsøg, vi har her. Ja, vi varmer det her vand op, sådan at det vand med saltet i, det kommer over i det her cylinderglas, sådan så at vi får sorteret vandet fra. Det er rigtigt. Det er ganske vilde sager, vi har gang i herovre i forsøgslokalet. Det bobler, det bobler, det bobler. Og det bobler i maven. Vi er så spændte på det her forsøg. Det er så vildt. Jamen, hvad er det egentlig, vi laver? Kan du forklare sådan helt seriøst, hvad det er, vi laver lige? Der er saltvand derovre i. Det kommer så derover, når vi varmer det der op. Der kommer sådan vi får sorteret saltvandet fra. Ja. Sådan at det bliver dejligt vand. Ja. Så kan man drikke det uden at dø. Man kan i hvert fald, nej, men man kan i hvert fald blive syg, ligesom de Hvad sker der, hvis man drikker saltvand? det er bare ikke særlig godt for en. Hvis man drikker store mængder af det, og man får ondt i maven. Man kan faktisk saltvand, for meget saltvand, hvis man er hvor der kun er saltvand, det kan man faktisk ikke leve af. Nej, nemlig. Altså, man må jo ikke få store mængder salt ad gangen. Man må heller ikke få for lidt salt ad gangen. Man skal jo have noget salt. Nu kan man se her på glasset, hvis vi kommer tættere på. Så kan man se helt heroppe på glasset. Der kan man se, der begynder at komme noget salt. Altså, vi får simpelthen sorteret saltet fra, så det er bare salt, der er her. Og så kommer vandet herhen. Det er simpelthen sådan, man gør det.
så gør man det selvfølgelig bare i større mængder, når at det skal være store mængder vand. Det er fascinerende, det er det. Det er Og ganske sandt. nu er det faktisk bare salt, vi har her. Og en lille smule vand. Det er så fascinerende. Det er nemt, og det kan du gøre derhjemme. Hvis Se, det er tæt på. Kom her, kameramanden. Helt tæt på. Helt tæt på. Tæt på. Vand, det har vi lige der i den her. Og herovre, der har vi simpelthen saltet, som Sals. Ja. Kartoflen. Det var vores forsøg. Ja, tak fordi I så med. Lige nu så er vandet lidt varmt, men når det er kølet lidt ned, så kan man sådan set bare drikke det. Og bare roligt, I kommer til at se det selvfølgelig. Det gør I. Man kan ellers bare fyre den af, imens man prøver at køle det lidt ned. Som her vores fysiklærer er i gang med. Han er simpelthen vores fysikprofessor, og han er super professionel. Man skal dog lige passe på, for vores fysikprofessor, der er kommet en lille smule salt med. Han må dog gerne prøve. Mere. Hallo, kan vi så ikke prøve igen? Prøve at få det uden salt. Men hvad siger du? Det smager lidt af salt. Hallo, Ebbe, kan vi ikke Pas prøve på igen? med det derhjemme, man skal ikke bare tage en kæmpe sluk, vi okay? kan godt Det kan prøve gå ondt i det. maven. Altså, det kan godt være svært at gøre det helt præcist, men princippet er det samme, så ja, I de professionelle vandværker, så kommer der selvfølgelig ikke vand med. salt med i hver. Salt med, ja. Vi vil gerne fortælle jer noget. En rigtig mand drikker rent vand! Woohoo!